For så havde man den på, der kom. Det var sådan en dresscode. Ja. Den der på. Ja, fedt. Ja, det var nemlig rigtig godt. Ja. Vi har været lidt omkring, om man køber spontant eller planlagt, så jeg egentlig høre, hvad får man ud af at benytte herresmykker i forhold til, hvis man ikke benyttede det? Altså, hvad giver det jer at gå med de her smykker? Kontra hvis ikke I havde det på? Ja, sådan lidt street, eller man er lidt cool. Men jeg tror, man skal ramme den alder, vi har her omkring 40. At man er lidt mere ungdom. Fordi man har et eller andet fedt på, eller en fed arm på den. Ja. Så det får en til at føle sig lidt smart. Det lyver lige lidt omkring sin alder. Det bliver lige en 10 år yngre, det bliver smart. Men også det der, det er jo også blevet, altså den her metroseksuelle fyr, som er blevet så moderne og sådan noget, altså det er jo også OK nu at gå med smykker og sådan noget, som mand. Altså det var ikke sikkert, det var ikke det samme syn, det var tilbage i 80'erne og sådan nogle ting. Det har jo ændret så meget, altså det er helt OK, at mænd også gør noget ud af sig selv. At mænd også, ja, men at mænd også, altså virkelig at få ansigtsbehandling og alt det her og sådan noget. Og det måde, altså smykker kan man også lægge ind i den samme gruppe der, det er jo helt OK. Men hvad tilføjer det jer som person at have det her? Det må du næsten kunne svare på. Jeg synes jo, det er super. Jeg lægger meget op af de kommentarer her, ikke? At for eksempel, hvis man har hvis du har de her manchetknapper på, ikke? Jeg synes bare, det er totalt stiligt, altså, og det er super, super fedt at have. Det kan godt være, at det kun er en gang imellem, at man har en skjorte på, som har muligheden for det, og det skal passe til den lejlighed, det nu, hvor man nu skal hen, ikke? Jeg synes, det er rigtig, rigtig cool. Det er også noget godt med... Og især hvis det er nogle... jeg kan rigtig godt lide, men det er så måske fordi, jeg er lidt mere abstrakt, men jeg kan rigtig godt lide, det er derfor, jeg var så vild med for eksempel de der røde stjerner der fra Pilgrim, ikke? Fordi der er rigtig mange manchetknapper, som er stilige og lidt neutrale og sådan noget. Det er jo ikke... Jeg vil godt have bare noget, der er lidt... Men også derfor, jeg var så glad for den ring med den der fantom ude på der, ikke? Men jeg kan godt lide noget, der har lidt kant. Ja. Derfor synes jeg, det er super fedt at have en eller anden lækker skjort på, ikke? Og så have manchetknapper på. Og så manchetknapperne, for eksempel var den røde stjerne, ikke? Ja. Jeg synes, det er super cool, altså. Ja. Det er fedt. Jeg tror også, det har noget at gøre med, at man også heller ikke er bange for, det kan godt måske godt være, nu er vi omkring 40, men at man ikke er bange for at vise, hvem man er, og man godt tør gå i smykker. Jeg siger, du ikke tør, du siger det, fordi du ikke har råd, men vi skal ikke blege på at vise, hvem vi er, og gerne vil gå med smykker. Har du status i det? Status, hvis du havde rigtig champagne på til 150.000, så tror jeg, så vil jeg nok sidde og kigge det. Jeg ved ikke, om jeg er ikke så op til det, det er ikke det, men jeg vil tænke, det var slet. Altså, dem ser jo ikke mange af. Men der er status i at sige, at i dag tager jeg en fingerring på med et dødningsfugle, fordi jeg synes, det er fedt, og det tør jeg sgu godt at vise. Selvfølgelig er der status, og selvfølgelig er og det er jo fedt at vise, at man et eller andet sted, så er der også en eller anden form for metroseksualitet, at man tør at tage det på, og vise, at man gerne vil. Jeg synes jo, det er fedt. Altså jeg vil sige, at når jeg er ude at spille, så får jeg næsten altid nogen, der kommer og spørger, hvad jeg får på. Ja. Så det bliver lagt mærke til. Ja. Og det er både kvinder og mænd, som kan finde på at spørge. Ja. Så det er i hvert fald noget, der bliver set. Og jeg tænker, at det er jo ikke fordi, jeg spiller i et orkester, der er kendt på nogen måder. Altså, men der bliver lagt mærke til det. Så jeg vil sige, også i forhold til, hvis man ser det ved en tv-pas eller noget, ikke? Altså, det er den påvirkning der. Føler I, at det er en del af jeres identitet og påklædning, altså ligesom tøj, eller ligesom et slips, ja. eller... Helt ja, så det er sådan hele outfittet sammen. Altså, jeg ved ikke, om det lyder forkert at sige. Det kan godt komme lidt lige forkert at sige, men jeg kan godt føle, at jeg trænger til at tage et armbånd på, eller halskæde, eller en fingerring. Jamen det kan jeg egentlig godt have, hvis vi skal i byen, eller vi skal have, så kan jeg da godt sige, at jeg skal sgu også lige have en fingerring på, fordi jeg føler lige, nu skal den lige...
Ja, måske lige hæve overlæggeren lidt, så det er ikke klart, det gør det. Så han bruger det helt rigtige ord, altså det giver noget kant. Ja, det gør så. Og man må gerne stikke lidt ud af mængden i dag, og der er noget selvstændighed i det, og sådan noget. Her kommer jeg tør sgu godt, og jeg er måske lidt anderledes og sådan noget. Det hænger også fint tråd med det der med, at vi gerne vil have noget historie. Ja. Fordi det giver også noget kant. Ja. Altså, det er også derfor, jeg synes, det er en fantastisk idé. Men selvom det er nogle bitte små diamanter, der sidder i, altså det giver lidt kant i forhold til nogle af de andre derovre, ikke? Som ovenkøbet så er lidt dyrere. Ikke? Det giver det bare en anelse med. Det synes jeg. Og det er også mere, at det er mere tilladeligt. Jeg kan huske, da jeg kom ind, da vi var 14 år, da vi kom hjem med Ola igen, eller sådan, du var nok yngre. Men altså, jeg kan huske, da jeg kiggede på min gamle far i dag, som var livgarden, han sagde, at det er kun sømænd og bøsser, der var rundt med øring. Jeg var da ligeglad, men så var det. Altså, i dag der er det jo mere, altså der er det flere, alle har huller i ørerne. Ja. Ikke at de går med. Hvilke råd og idéer til forbedringer vil I så give herresmykkebrands som f.eks. Pilgrim eller Diesel, eller for at skabe sig et større salg af herresmykker? Hvilke tiltag skal der... Du har næsten ikke sagt mange af de ting. Jo. Jeg tror kvalitet er vigtigt. Altså, Det tror jeg også. Kvalitet, fordi at jeg tror ikke, at Pilgrim har problemer med at lave noget, der er smart. Og så vil jeg hellere have, hvis man skal sælge nogle smykker, så skal man måske mere tænke på kvalitet frem for pris. Ikke at de ikke gør det, men Der er jo den fordel. Vi køber ikke så mange smykker. Så hvis vi køber et smykke, så er det ligegyldigt, det koster 1.000 eller 1.500 kroner. Hvis det er det rigtige. Det gør, altså det gør altså nok gældende for vores alder. Men ja, jeg igen. kan forestille mig, hvis det er en yngre målgruppe, ikke? Ja. Jeg tror, der går mange år før Jon, han køber et smykker til... Men derfor tror jeg stadigvæk kvalitetsmæssigt, så, og det kan man jo også godt gøre til et smykke til 200 kroner. Det er jo det, der også er vigtigt at sige. Det behøver ikke koste 1.000. Men vigtigt er, at kvaliteten er der, for jeg tror, som er nok specielt med Jens og dem, der sidder og laver smykkerne, de skal nok være. Og det synes jeg også, de er fede nok. Men det kvaliteten, den skal være top. Det er det, vi står målet på. Det er det, vi står, når vi rører det. Og kæft, det er tungt, det her. Hvor længe flytter I sådan et smykke? Hvor længe? Ja, altså, fordi skal det holde 10 år, eller et år? Altså, når vi snakker Pilgrim, så tror jeg, det skal holde længere, end når kvinderne køber Pilgrim. Er det forkert? Og tror jeg. Også fordi, at... Og det er uanset om det er Pilgrim, eller hvad vi køber, men jeg tror bare, at vi bruger dem længere tid, kvinderne. Ja. Så har jeg en sidste ting heroppe på bordet, med omkring noget indpakning. Jeg godt lige vil have jer til at kigge på. Og det er jo selvfølgelig offentligt. Fordi nu har jeg jo været ude at handle her, og det bliver jo selvfølgelig pakket ind som gave. Og hvordan skal sådan en gave se ud? Det kan både være, I kan forestille jer, når I ligesom får en julegave, for eksempel af konen, hvordan det skal se ud under træet. Og der har jeg ligesom lavet her, det I vil foretrække, og det I mindst vil foretrække. Der er lige nogle historier til det. Den her hører for sig selv, den her hører for sig selv, og de her også. Og det her, den var pakket ind i gavepapir. Så er der den her. Der modtager man smykket med en lille folder omkring produktet, og produktet ligger så i den her stofpose, pakket ind i den her æske, og så senere hen pakket ind i gavepapir. Og den her er pakket ind med i den her æske, og med en folder omkring produktet og andre produkter i serien. Så det må jeg også gerne lige rangere, hvad I vil foretrække at modtage, enten når I selv køber produktet, eller får det som gave. Ud fra de her, det vil være dejligt. Men det kan vi ikke blive enige om. Det er jo... Nej, måske kan I ikke blive helt enige. Nu er vi jo den lavet. Det var også klar til de 3 dage jo. Ja. Det er også min holdning. Okay, det ved jeg ikke om kamera. Og den der, den kan godt stille dernede. Der er ikke nogen, der skal give et bort for den her. Det er sådan en bandana Bandana pose. pose.
det ikke det? Så måske. Det her, det er vel også en æske. Det er fisen, den her, ikke? Smykket var pakket ind i noget pap, kan man sige, og så gavebånd rundt om. Jeg tror, det Altså jeg vil jo uden sammenligning, så vil jeg jo helt klart, det her, det er... Men jeg vil jo købe den uden det der. Jeg vil købe den sådan. Ja, jeg skulle også sige, det der gavepapir udenom der, det er ikke nødvendigt. Det her, Det der er klasse. det synes jeg jo... Men der kan man jo så sige, at det De her har jo produkt, faktisk den her pose, ligesom Diesel også har. ja, produktet skulle vi jo allerede se, at det er fra fossil. Ja. Er det lige meget? Ja, jamen, så kan man bruge det til at have syrlig Hvis den ligger under juletræet, er det så... Jamen tænker du ikke på, hvad det er, vi synes om? Hvis Jo. Jeg vil foretrække mig pakke den. Altså som gave... Så vi skal se det som en gave under et juletræ, for eksempel? Ja, for eksempel. Så skal den Så jo skal det pakkes ind. være Så skal den jo pakket pakkes ind. Men hvis vi selv Men skal... hvis det I der- selv skulle gå ud og købe den, så ville I foretrække at Så er vi jo få den nødt- sådan. Jamen jeg tror, vi alle sammen tænker, at det her det vidner om kvalitet. Vi tænker, okay, der skulle gjort noget ud af det her. Det, der ligger herinde, det må være derefter. naturligvis også være. Ja. Det virker lidt mere ekstra. I forhold til... Okay. Altså, Ja, Ja, det siger og det er der også lidt... Det Der er er, jo retro over den her boks også. Det er nemlig også. Altså med den måde, den er lavet på, ikke? Der er lidt rotation. Ja, sådan lidt en, Og ja, det Jeg synes, den er rigtig, rigtig god, den der. lidt maskulin også. Ja. Altså, Hvis man skal sige noget om Pilgrims boks her, ikke? Så er det jo fordi, at det her det er jo en standard indpakning i ure til alle jeres smykker og ure og så videre, ikke? Og det er godt selvfølgelig for at holde produktionsprisen nede. Men altså det eneste, altså hvis nu tænker til, at det er til mænd, ikke også? Så er det måske en lille smule fesen, ikke? Altså det læner sig ned af noget af, ikke at det er lige så fesen som det her. er i hvert fald for nemt, hvis man vil skille sig ud. Så er det for nemt. jeg vil hellere have et smykke i sådan en pose her. Ja, det vil jeg også. Men jeg vil Jeg vil have sådan en- hellere sådan en vadesæk. Altså, det er der meget mere, Helt klart. meget mere ankat over at få det i sådan en sæk der. okay. Men det er jo ikke bare en pose der. Det er, altså, der er jo også godt noget. Der var rystet Ja, diesel, der var rystet Ja, lædersnor, ja. Og det kunne også godt være i noget læder. Det vil sikkert ikke Princippet kunne også godt være grovere, ikke? Ja, ja. Og rystet pilgrim på, det er slet ikke der, men jeg synes bare, frem for disken, Ja. hvis man skulle lave det, så synes jeg helt klart, det er derovre i det træk. Men altså, man kan så sige igen, ikke? Den her, ja, så kan man godt begynde at forstå, at den skal koste 400 kroner, den der, ikke? Jo, Fordi den her, den er jo stor del af den pris. Ja. det tror jeg også, du har ret i. Sandsynligvis. Du betaler mere for indpakningen. Nej, det er det jo. Du betaler mere for indpakningen. Så det er sådan, det skal se ud? Ja. Ja. Men altså, jeg er fuldstændig, altså det der, det er lige før jeg købte, bare fordi jeg elsker det, ikke? Altså, hvad hedder det, fordi det har nemlig, der er kant over den der, ikke? Hvis jeg skulle tænke på et tøjmærke, som har den samme kant, så tænker jeg Muser den over, I kender det? Ja. De laver jakkesæt i alle mulige farver og tern og de køber den samme type indpakning, altså hvor det også er på samme måde har helt vildt meget kant. Historien er der, og det prøver de også at skabe her, ikke? Hvor meget undertøj du får, så får du det i en æske på den måde der. I stedet for at få det i en sådan færdig pakket pose. Ja. Så er det også sjovere at få det. Men man betaler også for det. Det vil også Selvfølgelig tænke, gør du det. når vi får sådan nogle ting her, vi gemmer ikke det der. Vi gemmer ikke indpakning. Det gør kvinder. Så altså, det er jo også ret væsentligt at tænke på. Altså, vi smider lige for sig ud. Det er egentlig bare lige et første indtryk. Okay, der er noget kvalitet over det der videre. Altså, jeg er sikker på, at de fleste kvinder, når I får smykker og sådan noget her, I har alle dem her liggende hjemme i en eller anden kasse eller sådan noget garanteret. Og vi sidder og snakker om Det gør vi ikke. Dem gemmer vi ikke. Vil I gemme sådan en metaldåse der? Nej. Det vil jeg ikke. Ja, det skal jeg ikke. Det ved jeg ikke. Fysik eller hvad. det er overflødigt. Det kan være børn. Til børn. Altså, så kunne de gemme nogle et eller andet der i, eller sådan noget. Ja. Jeg tror, altså personligt vil jeg ikke i hvert fald. Aldrig. Krydderier i nogen. Ja. Oregano. Hvad tænker I om lukningen på den her? Jeg tror ikke, vi har set nogen af os. Ja, jeg skal lære det. Og så kan vi gøre den her op. Det var da sjovt. Men det er jo ikke en, der betyder noget som sådan. Nej. Jeg skulle næsten lidt mindre. Så der er ikke noget specielt over den, kan man sige. Nej.
Man kunne lige så godt få et, hvor der var det gamle mærke med i middelalderen. Ja, Det havde været lærer. Altså, det her havde stået med boksen, og så over det ren lys, og så stemte og så var der stået sejl, Lyglion. Ja, nu det er historie igen. Så snakker vi. Ja, så snakker vi nemlig. Ja. Og så vil jeg nok gemme... Hvis det var sådan sejl. Men boksen var fandme igen. Altså, da jeg fik det her uge her, der fik jeg sådan en boks, den her til. Ja, det vil jeg også sige. Og specielt med et ur også. Måske også et armbånd. Vil du gøre det til et... hvis du fik det her armbånd i til 400 kroner, vil du så kende boksen? Men det er vel også fordi, så kan du, hvis folk måske skifter ur, så kan man putte det der i igen. Det er jo til opbevaring, ikke? Ja. Men hvad kan sådan en boks her, hvad kan det koste at lave det? Kan det koste så meget? Hvad? Så det er sådan 5 og 10'er, det er det ikke. Og så er det dyrt på den for. Tror jeg, den nye? Ja. Hvad er det? Blæk. Men jeg synes jo, det er fedt det der med, at der ligger. Det er jo sådan noget, men det er måske også fordi, jeg var en nørd, så ja, det synes jeg er sjovt sådan noget her. Ja. Hvad der så står lidt, når man kan se. Der kan jo være storytelling. Det kan det også, ja. Ja. Så det må godt fortælle om virksomheden, og... Eller hvad skal den fortælle? Eller de der ledere, nu tager vi storytelling før, det synes jeg det er fedt. Det er selvfølgelig, der kan være noget med andre ting fra andre produkter fra firmaet, men også storytelling med piloterne, der havde fløjet over Vietnam. Altså, hvis der er noget at fortælle. Sådan noget, så skal det med. Så skal det endelig med. Ja. Ikke? Og rigeligt med websites og links, som man kan gå ind på. Det er jo... I hvert fald for mit vedkommende. Ja, super. Jamen, det var faktisk det hele herfra. Så nu vil jeg slukke det her kamera, og så vil jeg lige høre, om I har 2 minutter.